Og velkommen. God fredag. God weekend. Det er så dag 198, efter Rusland har invaderet Ukraine. Det er også fredag. Der er et vigtigt ministermøde, et energiministermøde nede i EU, hvor de diskuterer, hvad de kan gøre med de der energipriser nu, som er steget så voldsomt. Jeg ved ikke, hvornår det møde starter, så der kommer sikkert heller ikke noget, for ikke noget at vide, hvad der er besluttet før sent i aften måske, hvis vi overhovedet får noget at vide jo. Så, men formanden for EU-kommissionen, som jeg kan huske hendes mærkelige navn, den dame der med 10 børn og sådan noget, hun havde noget med Leiden og sådan noget. Foreslået, at der skal sættes et prisloft over russisk gasenergi. Det har de vist gjort på olie og sådan noget. Så men Rusland har meldt ud, Putin-regeringen, Putin har meldt ud, hvis det gør det, jamen så bliver det et totalt stop for russisk gas og energi til EU, ja, til EU. Men der er jo stop, og der kommer ikke noget gas til EU lige nu. Sådan officielt, tror jeg. Men der er, hvis der kommer russisk gas ind igennem Ukraine, må det ikke, måske Ukraine leverer lidt gas til EU af bagdøren. Der er jo gasrørsledninger, der er gået igennem Ukraine. Det kan være noget af det gas, det kommer så videre ind i EU alligevel, sådan uofficielt af bagdøren til Tyskland, nogle af de lande, der ligger dernede der. Eller bliver læsset på, det ved jeg ikke, om man putter gas på sådan nogle tankvogn. Det bliver nok lidt besværligt, men det kan også godt være, man kan det. Lave det der naturgas om til flydende gas og putte på tankvogn på lastbil. Og så køre dem ud til Tyskland og sådan noget. Det kan man sikkert også gøre. Men der er sådan et energiministermøde nu. Og det jeg læste nogle prognoser, det er, at varmeudgiften den her fyringssæson fra 1. oktober til april kunne godt stige med 400% i forhold til sommer nok. Jeg ved ikke, om det er i forhold til nu eller sidste vinter. Så der er i hvert fald en voldsom stigning i udgifter til opvarmning af, hvis man har et stort hus i forhold til sidste år. Og det er altså ikke alle mennesker, der svømmer i penge, selvom man er husejer. Og de har et arbejde. Der bor altså også mange 100.000 mennesker, der har et stort hus. Bor i Jylland ude på landet og Fyn og sådan noget. Gamle huse, som er opvarmet med gasfyr og sådan noget, og også alt muligt andet med varmepumper og sådan noget. Jeg har ikke husejer, jeg ved ikke, hvordan man varmer et hus op, og med fjernvarme og sådan noget ting. Det er jo også lige meget, hvis ens hus er sat på et fjernvarmenet, og det fjernvarme bliver så opvarmet via et kraftværk, som bruger naturgas til at opvarme varmt vand og sende varmt vand ud til 10.000 af huse via sådan nogle termorør, jamen så er det varme vand jo stadig fremstillet af gas, jo, så er stigningen også der jo så. Så det er jo på alle områder, energien, det er ikke bare sådan, at man bare kan droppe gassen, og så går over og varme sit hus op med elradiator og sådan nogle ting, fordi prisen på strømmen er så også sted, og man kan så ikke droppe strømmen og så bare installere en pejs, en dejlig lækker, sådan en smedjernspejs, lige for at installere sådan en. Det er der andre, der har fået den idé, så der er rekord nærmest et års ventetid på en ny pejs. Jeg tror sikkert også på blå vis, jeg tror ikke, man kan finde en eneste pejs til salg. Må ikke den blå vis også er ryddet der. Der er nogen, der har fået den idé at kigge på en blå vis og købe en brugt pejs til på 1000 kroner, men det er jo så nok for sent også. Men jeg tror dog, man rimelig nemt, man kan bygge sin egen pejs. Det kan man gøre. Det skal bare være noget jern, man kan svejse, men det er bare sådan en jernfirkant med et rør på. Det er nok meget, ja, så skal der selvfølgelig være noget træk i. Ej, der er også noget sikkerhed med en pejs og sådan. Så det er sådan lige meget, hvad man gør, og så også det brænde. Med, så nu har fået den pejs, så tror bare, man kan bestille et tons billig brænde til vinter, jamen det kan man så måske ikke, fordi det brænde er så også stadig værdi. Man kan ikke bare stille et lastvogn fuld af kløbet brænde der, fordi det er der også andre, der har fået den idé.
så er branden også stedet mange gange. Det samme, der er noget, der hedder træpillefyr. Det er sådan noget, jeg tror, det er affaldstræ fra træindustrien, savsmuld og sådan noget, som er limet sammen til sådan nogle små træpiller, ligesom foderpiller til køer og sådan noget. Så det er sådan nogle træpiller med affaldstræ, savsmuld, der måske er blevet hakket igennem. Måske er det affaldstræ, der er hakket og så blevet presset sammen til sådan nogle træpiller. De er også stedet voldsomt. Og der er så også mange på folkepension, der har lave indkomster, som også har hus og sådan nogle ting. De har altså ikke penge til at, skifte deres træpillefyr ud med et oliefyr eller et noget andet noget. Jeg tror ikke, der er så meget salg i gasfyr, få installeret gasfyr lige nu. Men man kan også få oliefyr og sådan noget, men prisen på olie er jo så nok også sted. Men hvis man har penge nok, så tror jeg, det er en god idé at lave lidt af hver. Hvis man har bor ude på landet og har sådan rimelig penge, så nok en god idé at have sådan lidt alt muligt forskelligt. Altså man skal både have et gasfyr. Det kan være en god idé at købe sådan en stor diesel, diesel-elgenerator, købe sådan en stor en der, til 10, altså en professionel en til 10-15-20.000. Sådan en stor professionel dieselgenerator der, der vejer på 100 kilo. Og så købe sådan en, rustfri dieseltank, sådan en rigtig brændstoftank. Der kan være et par tusind liter i, diesel i. Og så få købt en pejse, også få købt solcelleanlæg, et solcelleanlæg. Og jeg ved ikke, om man må sætte en lille vindmølle op, også sådan noget baghave. Man kan få sådan nogle vindmøller, man bruger til sejlbåd. Man kan bruge sådan nogle mindre, man bruger til at montere til sejlbåd. Sådan noget. De kan altså godt lave rimelig meget strøm, jo. Så kan man jo bare sætte 5 op eller sådan noget. Man kunne bare sætte sådan 5-10 vindmøller op der, som er lavet til sejlbåd, og lige købe dem, som giver mest strøm. Så sætte den nede op på taget eller nede i baghaven, sådan lidt diskret, så naboerne ikke klager og sådan noget. Så men der er så ikke alle mennesker, der lige har 100.000 til sådan noget. Og man kan købe nogle powerbanks, købe nogle store powerbanks. Og nogle solcellepaneler, sådan nogle foldbare solcellepaneler. Og så købe nogle, sådan nogle LED-lamper, som bruger meget lidt strøm. Køb køleboks. Købe køleboks. Købe køleboks. Jeg synes, politiet gik forbi hernede. Så det vil jeg lige kigge på. Yes, jeg vil lige stoppe videoen.